So, deine Orden. Dankeschön, mein Junge. Was da, Davi? Der war schon passiert. Hvem skal i skole, hvem skal af? Hvem skal med bussen til og fra? Hvem skal tegne mænd på tavlen? Hvem skal hønse op af gavlen? Hvem får skyld for hver en drengestreg? Det gør vi, fordi vi kender dig. Hvem har læst lektier til i dag? Hvem kan det meste uden ej? Hvem skal hjælpe jer med resten, når I bare kan det næsten? Hør, I tror da ikke, det bliver mig. Jo, vi gør, fordi vi kender dig. Står det skæve tårn i Pisa, hedder kongen Mona Lisa. Hvad er 12 plus 1 plus 67? Nå, det kan I ikke klare, så må jeg vel hellere svare. Ja og nej, og 80 er I tilfreds. Hvem er jeg kan forklare mig? Hvordan I skal klare livets vej? Det er da let nok, for man kender dig. Hvad